passar o meu super rápido ontem, Abá. Sai, senhor, dá um. Jeg har startet med at spille hardball på grund af min storebror. Han spillede det. Han har spillet det i sådan år med mig. Han blev ved med at spørge mig mange gange, om jeg ikke ville være med til at spille. Men jeg turde ikke, fordi jeg var bange for, at det ville gøre ondt. Og så da jeg prøvede det for første gang, der gjorde det overhovedet ikke ondt. Og det var egentlig bare mega sjovt. Så ja. Ja, der er fordomme omkring det, fordi det er ikke en særlig, jeg ved ikke, om man skal sige pigevenlig sport. Der er ikke så mange piger, der spiller det. I hvert fald ikke dengang jeg startede med at spille. Der var den eneste pige i Nordjylland, der spillede sammen med min Anita. Men efter det, så er der godt nok begyndt at komme en del piger til.